kommunikation kunne det være. Og så den sidste position, som handler om integration, hvor der var en underviser, der sagde, jamen hvis man skal have sociale medier osv., så mangler jeg for eksempel viden om algoritmer. Og det er klart, at de her laboratorier skulle se, om vi kunne lave faglige mødesteder, som på en eller anden måde kunne være eksemplariske for, at man kunne se faglighederne som integration af hinanden, og de kunne berige hinanden. Så den her integrationstankegang, der ligger der jo en åbning for, at man kan berige sit fag med teknologiforståelse. Så det var vores udgangspunkt, og vi skulle finde ud af, hvor kunne vi facilitere noget, som på en eller anden måde kunne være et mødested. Og for teknologiforståelse, der havde vi en faglighed, som var skrevet frem i forsøgsfaget, og det var den, vi sådan begyndelsesvis lagde os op ad med de 4 kompetenceområder, som står skrevet over til højre, og så de tilsvarende selvfølgelig i dansk, og det er selvfølgelig til grundskolen, men det er jo også det, vi i sidste ende skal lave lærerstuderende, der kan lave elever, der kan de her fagområder. Men den store undersøgelse går jo så på, hvad er det, vi kan se inde i midten, at de 2 fagligheder har til fælles, og det var det, vi gerne ville prøve. Vi fik jo hjælp af fageksperter i teknologi og i laboratorier, men i hele det her møde var det en kæmpe styrke, også at vi var på tværs af landet, altså kunne arbejde sammen med de kompetencer, vi kom med hver især inden for dansk og teknologiforståelse. Så det var en kæmpe styrke i udviklingen af de her laboratorier. Vi landede på 6 laboratorier, som havde de her titler, og som I kan se med farvekoderne, så har vi forsøgt at gøre det sådan, at der både var tænkt teknologi og dansk ind i laboratoriernes titler og i deres indhold. Så de røde ord er dem, der ligesom peger ind i teknologiforståelsesfaglighed, og den blå i dansk kreds. Så vi havde det første laboratorium, som vi valgte at kalde for demokrati, digital myndiggørelse og digital literacy. 2'eren om komputationel tænkning og sat sammen med tekster og tekstarbejde. 3'eren hed tændt for teksterne, og 4'eren hed pragmatik og chatbots, og det kan man jo sige er rimelig aktuelt pt. Med ChatGPT. Og så havde vi et laboratorium 5, som handlede om computerspil og tekster. Og så det sidste, hvor vi mødtes og havde det sidste om dus med data og datarepræsentation, og så evaluerede alle 6 laboratorier. Og de 5 første laboratorier skal siges, der i praksis, der endte vi med at dele os i et øst- og et vesthold, sådan så at vi afholdt dem fysisk med VIA og UCN sammen, og Absalon og KP sammen. Men det sidste, der var vi fælles, og det var mega fedt at ligesom få den der fælles fornemmelse i sådan et kæmpe projekt, at vi har været de samme 6 laboratorier igennem. Og i faggruppen har vi også planlagt alle 6 laboratorier sammen på tværs af landet, og det har været en kæmpe gave for udviklingen. Vi er selv blevet kompetenceudviklet undervejs. Vi lagde en struktur ret hurtigt for de her laboratorier, fordi det skulle jo være et udforskende rum, et afprøvende rum, et eksperimenterende rum, og det skulle der være tid til. Så sådan en typisk struktur i et dansk laboratorie, det bestod af en velkomst på en kvarters tid, hvor man lige fik sat rammen for dagen. Og så ret hurtigt skulle deltagerne ud og møde en teknologi, som jo er det nye. Jeg synes ikke, der var nogen grund til at introducere danskfaget, så de skulle kastes ud i at have teknologier i hænderne og møde det, som for nogen kunne være fremmed. Så skulle der være en teoretisk rammesætning, fordi der sker selvfølgelig noget med teknologiforståelse og danskfaget, når de 2 møder hinanden, og hvor er det, vi kan se, at der er noget teori, der kan styrke det møde. Og det skulle ikke være for langt, fordi det vigtige var, at der var tid til det næste, som var de her 1-2 hands-on undersøgelser af det her faglige mødested. Så der afsatte vi rigtig god tid til, at deltagerne kunne arbejde og undersøge og diskutere og eksperimentere i de mødested, vi havde sat op for dem. Og så var der selvfølgelig til sidst en videndeling af, jamen, hvor synes vi så, der var noget, der kunne noget sammen, og hvor er der noget, vi må forkaste, og refleksion over dagens undersøgelser. Og så den sidste del indbefattede også sådan en placering i det, vi kalder for en tech-fast-model, altså hvor man skulle placere sig lodret i den akse, som handlede om, jamen, det var både sig selv og laboratoriet, man placerede. Synes man, det her det handlede mest om teknologiforståelse som faglighed, eller dansk som faglighed, eller hvad kan man sige, midt imellem
et repræsentativt møde. Og så fandt vi ud af, også kvæg vores eget arbejde, at teknologisk handleevne var virkelig noget af det, der kunne spænde ben for undersøgelser. Altså hvis det var for specialiseret og abstrakt, så kunne man let stå af på det, så en placering på den akse, i forhold til hvor meget det krævede, synes vi også var relevant at inddrage. Så endte vi jo med 6 laboratorier, og jeg ruller dem bare lige meget kort igennem. Vi har lavet sådan et... der mangler en plakat. Hvor ærgerligt. Så går jeg lige hertil. Vi havde 6 laboratorier, jeg ruller dem lige meget kort igennem. Vi havde om det første laboratorium, som handler om digital myndiggørelse og digital literacy, der skulle deltagerne, de skulle undersøge filterbobler og tracking på nettet i forbindelse med Twitter og SoMe, Google og Facebook, og de skulle nu har jeg glemt det, fordi det ikke står der. Men i hvert fald noget af det, der handler om digital myndiggørelse. Når jeg så skulle lave en analyse af deres egen LMS, af Teams og af It's Learning. Og i laboratoriet 2, den teknologi, de mødte, det var sådan faktisk mere en algoritme, en tankegang, hvor de skulle børste tænder og lære, hvad er algoritmer, og så skulle de bagefter arbejde med strukturer i tekster, hvor de puttede flowcharts ned over tekster, og de satte tekster ind i et program, der hedder Twine, som man kan bruge til at lave sådan nogle klikbare tekster med. Laboratoriet 3, det vil jeg udfolde lidt mere i dybden bagefter, for at få nogle konkrete eksempler på, hvordan det kunne se ud. Men der er hovedformålet er at tænde for teksterne, så de skulle møde en teknologi, der hedder Chibitronics, det er den op til venstre, som er sådan en kredsløbsteknologi, man kan bruge til at tænde lys med, og så skulle de lave transkriptioner af tekster til multimodale repræsentationer af, hvordan de tolker de her tekster. Og der arbejdede de i sådan en designproces og med sådan nogle feedback loops. Så har vi laboratoriet 4, som handlede om pragmatik og chatbots, hvor de mødte machine learning og natural language processing, altså hvordan den teknologi fungerer i forhold til chatbots. Og de havde til dagen analyseret haft samtaler med Replika som en chatbot, som de så skulle på dagen analysere sprogbrug og teknologi i forbindelse med det. Og så skulle de selv producere chatbots i noget, der hedder Engati. Så har vi 5'eren, der skulle vi arbejde med computerspil, så de mødte et computerspil, Machinarium, og så arbejdede de med computerspil som fænomen, men også som tekst, og også som en måde at tænke på, som komputationel tankegang, når man spiller computerspil. Vi analyserede computerspil, og vi producerede computerspil. Og så det sidste laboratorium handlede så om data og datarepræsentationer, og hvordan det er et udsnit af verden, og hvordan det bliver udvalgt og repræsenteret i data. Ja. Nu dykker jeg lidt ned i træerne, for så at brede det lidt ud for jer her til sidst, men det, som jeg har markeret med fed her i programmet, sådan som deltagerne så det på sådan en dag, det er det, jeg også lige vil prøve at få lidt ud, hvordan kunne sådan noget så se ud. Så de blev så selvfølgelig budt velkommen og fik at vide, at det her faglige møde, det handlede om at tænde for tekster. Så der rammer man jo selvfølgelig et sweet spot hos danskundervisere, det sekund, man siger tekst. Og det kunne være sådan noget som Synileas Dianoles nattevagt, altså lyrik, som vi faciliterede med, men der var også nogen, der selv havde taget tekster med, som de skulle remediere. Den teknologi, de så mødte, var Chibitronics, og den ser vi her, sådan en kredsløbsteknologi, som man jo tænker umiddelbart af fysik-teamen, og når man sætter den sammen, så kan man få sådan nogle små, flade Chibitronics-dioder til at lyse. Og det, der så var det spændende, var jo så at sætte lys til de her tekster som en modalitet. Vi kan udtrykke os med billeder og lyd og alt muligt, men hvad med lys? Og der kan man arbejde i lag, for man kan jo lægge papir oven på det her lys, så det bliver ligesom på billedet til højre. Og hvordan kunne vi arbejde med at udtrykke vores fortolkninger af de her lyriske tekster ved hjælp af lys som modalitet? Et ekstra lag, vi puttede på, var den lille fætter, der ligger dernede, mikrobit, som jo så kan programmeres til at styre det her lys. Og det er jo så der, hvor der kommer ekstra teknologisk udtrykskraft på banen i de her multimodale produktioner. Så det
det faglige møde, vi stiliserede for dem, så sådan her ud i forhold til det, vi trak ind for danskfaget. Det var fortolkning af tekster, fremstilling af tekster, og vi kom naturligt hermed ind på sådan en socialsemiotisk tilgang for at have et sprog til at karakterisere, hvad vi bruger til at skabe udtryk med, og æstetik som en måde at erkende noget i verden på, i dette tilfælde om teksten på. Og for teknologiforståelse, der var det selvfølgelig kredsløbsteknologien, programmeringen af de her teknologier, men også selve metoden, vi inddrog fra forsøgsfagets tankegang, at det at være i en designproces. Men der bliver det lidt et problem, fordi den handler om at løse problemer, når man designer med teknologier. Så for ligesom at kan man sige, have et humanistisk take på at designe med teknologier i danskfaget her, så må rammesætningen jo også tage udgangspunkt i det. Så den rammesætning, de mødte, og den går lidt hurtigt henover, fordi det når jeg ikke på de her 20 minutter, men det var blandt andet Rikke Toft Nørgaards begreber om teknologi, fantasi og spekulativ design. Og spekulativ design handler mere om at stille spørgsmål og materialisere idéer, end om at finde problemer og fremsætte det. Vi har på perspektivet fra Thomas Silum Hansen og hans kritik, kunne man sige, af teknologiforståelsesfagligheden, om at den i hvert fald et kritisk perspektiv hedder det. Altså, at det skal være teknologiforståelser, fordi det afhænger af, hvilken position og udgangspunkt du har. Og vi inddrog de 4 virksomhedsformer som måder at arbejde med begge fagligheder på i det her laboratorium. Vi inddrog også Eyþing Dun og Toscas model for, hvordan man kan arbejde med æstetik på 4 forskellige måder. Altså både når man udtrykker sig, og når man, det som vi kender, når man skal skabe noget, der er det skønne, men også som æstetik som erkendelse. Altså vi erkender noget, når vi udforsker noget, og vi erkender noget abstrakt, når vi arbejder med æstetik til at forstå noget i verden, for eksempel teksterne. Så det var sådan en teoretisk rammesætning. Og så gik de jo ellers i gang, og det kan jeg se det samme billede, du havde på i starten til det. Men de arbejder i den her designproces med en udforskningsfase og en konstruktionsfase og en refleksionsfase, men ikke med henblik på problemløsning af et eller andet i verden, men med henblik på transduktion af en tekst som sådan et multimodalt udtryk med lys. Og derfor så har vi sat FabLab-modellen nedover, og ikke helt kører efter den, som ellers er skrevet frem fra forsøgsfaget. Da de arbejdede her, der var der jo mange diskussioner om fag og fagligheder og om tekst. Altså hvad er en tekst? Er det overhovedet en tekst, når der ikke er verbalsprog med? Er det ikke at gøre vold mod den rigtige tekst? Hvorfor skal vi overhovedet rigtige tekst i godsøjne, ikke? Hvorfor skal vi overhovedet producere med lys? Er det en modalitet? Hvorfor skal vi programmere lyset selv til at blinke eller noget? Kan vi ikke bare bruge en lygte for eksempel? Hvor at der kom nogle diskussioner om, hvad sker der, når vi selv får mulighederne for at påvirke modaliteternes udtryk ved hjælp af teknologierne. Så det var enormt spændende og udviklende diskussioner, der var der. Undervejs i processen, der var der en masse ressourcer, og det er også nogle af dem, som man kan se nu ligger inde på hjemmesiden. Med en masse tekstforslag og tutorials, videoer til, hvad de kunne gøre, så de var stiliseret til deres designprocesser. Her er et par eksempler på noget af det, som er kommet frem, og så kan man jo diskutere, om det er æstetik som det skønne, eller om det måske snarere var æstetik som erkendelse af noget om teksten. Men i hvert fald så var der livlige diskussioner om også det svære i at bruge en mikrobit. Altså det var tydeligt, at der var nogen, hvor den teknologiske handleevne kom til kort, og det spændte simpelthen ben for deres lyst til at udtrykke sig også på den her måde. Og også nogen, hvor det modsatte selvfølgelig gjorde sig gældende. De skulle selvfølgelig også i de her iterationer give feedback, og der er det klart, at der er nødt til både at give feedback på danskfaget og på teknologiforståelsesfagligheden, ikke? Altså, så det er jo multimodalitet, vi giver feedback på. Det var på teknologien, kredsløbets kompleksitet og så videre, på selve processen og så på fremstillingen. Så det var sådan et stillads, de gav feedback ud fra. Og her et par ekstra produktioner, som hvis jeg havde sat dem ind som video, så ville der være noget lyd indtalt ind over her, hvor selve teksten blev læst højt her.
det, så evaluerede vi jo så det faglige møde, og de skulle ind og skrive ind i en Padlet, og vi havde en fælles diskussion. Og noget af det, der gør sig gældende, det er jo så det, der står i midten. Altså der, hvor der var noget fælles faglighed, som nogen kunne få øje på som integration, det var det at producere multimodal inklusiv programmering. Kan noget, er der nogen, der siger. Over tid og ved fortrolighed i kredsløbstekningen vil der være et større overskud til at forholde sig til udtrykssiden, og så gør det noget at blive tvunget ud af sin komfortzone, og så kan jeg ikke læse det sidste, for nu har jeg noget regnet, det kan jeg selv læse. Over til højre, der hvor man synes noget kunne høre til teknologiforståelse, var der en, der siger, at det var det her med, at det er vigtigt at overhovedet gå tilbage til, hvordan man skaber lys, at det er relevant i dansk. Og den diskussion gik jo på teknologisk udtrykskraft, altså om det udvider udtryksmulighederne og kunne programmere det selv. Ikke? Og over til venstre af danskfaget, så om det her produktion af den multimodale tekst åbnet for en brug af og refleksion med fagsprog, men om det også vil gøre sig gældende for studerende og med elever, og så videre. Og der står lidt om stilisering. Ja, sådan der. Når vi kigger på sådan en evaluering af de faglige møder, så kan man sige, at det vi så, det var, at begge fagligheder blev både sådan udfordret og beriget. Altså tekstbegrebet blev i den grad sat på spil i danskfaget, at man er nødt til i mødet med de to at have et bredt tekstbegreb. Eller det var i hvert fald der, hvor der var størst åbning for mødet med de to. Og så forståelsen af teknologiforståelse fra forsøgsfaget udvides også med et humanistisk perspektiv, som ikke handler om stemmetilgang eller problemløsning, men som handler om det her fantaserende, fabulerende, kreative teknologifantasi, og dermed også en ændring fra teknologiforståelse til teknologiforståelser. Vi så også en større åbenhed mod integrationen af fagligheden og teknologiforståelse fra laboratorie 1 og til 6. Altså, jo mere trygge de blev med teknologierne, jo mindre farligt, eller sådan kan man sige. Og så var det sjovt, at alle laboratorierne faktisk på skift blev deres indhold blev på skift fremhævet af forskellige undervisere, når vi spurgte til, hvad de havde gået videre med. Og som der lige blev sagt indledningsvis, så var der faktisk kollegaer, som havde afprøvet det med studerende, selvom det ikke var et leverancekrav i det her projekt. Og det er jo en kæmpe force, fordi de kommer indefra, fordi de ikke kunne lade være. Og her bare lidt et eksempel på, hvad der var blevet lavet efterfølgende og undervejs i undervisernes undervisning. Der var der nogen, der har lavet Dorit-analyser af Snapchat, nogen har arbejdet med filterbobler og X-ray goggles, som sådan et program, de blev introduceret for det i laboratorie 1. Der var nogen, der har arbejdet med Twine, og i stedet for at arbejde med tekst og struktur, så har de arbejdet med at lave interaktive fortællinger i Twine. De har sat lys til tekster, og nogen synes, det var spændende at undersøge lys i forhold til sådan med læsestier. Der var en, der havde lavet chatbots med Gud, til at arbejde med sproghandlinger, danskfaget sproghandlinger. Nogle har arbejdet med analysefunktionsspil, og andre har arbejdet med data og datarepræsentation. Så selvom det ikke var et krav, så er det alligevel fået ben at gå på ude i de forskellige klasserum på læreruddannelserne. Så er det selve sådan udviklingslaboratorietankegangen, at der var virkelig god feedback fra underviserne. Altså de synes, det fungerede godt til kompetenceudvikling. Det var jo praksisrettet, det var noget, de kunne tage med sig ud og putte ind i deres planer. Og kunne sidde og udvikle på i forhold til deres egen forståelse af faglighederne. Det blev fremhævet, at det var dejligt, at man mødte teknologier, og at der var tid til de her hands-on undersøgelser og diskussioner. Og også, at det var det her åbne rum med plads til forskellige faglige positioner, at vi kunne diskutere og placere os forskelligt og åbne samtalen, undersøge i fællesskab. Og til forskel fra, at vi står og doserer en eller anden sandhed, og det var ikke det, vi gik ud på. Så var det en kæmpe styrke, at det var et projekt på tværs af de her museer, fordi det gav et netværk og en styrket faglighed, fordi vi kommer med forskellige ting. Nogle har Future Classroom Teacher ind under huden, og andre har slet ikke noget teknologiforståelse på deres læreruddannelse. Så at lave projekter på tværs, der styrker, har virkelig været gavnligt for alle. Ja, og fremadrettet, så kan man jo sige impacten, ikke? Altså, der er jo kommet den her model for kompetenceudvikling og udviklingslaboratorier. Vi har lavet hjemmesiden med alle de her ressourcer, som ligger for Dansk og PL derinde.
dansk faggruppen er i gang med at lave en bog til lærerstuderende, som handler om teknologiforståelse i dansk, og som baserer sig på de erfaringer med de her laboratorier. Og herunder er vi ved at forsøge at skabe en laboratoriedidaktik i teknologiforståelse i dansk, hvor der er nogle begreber, der har sådan udkrystalliseret sig hen over de laboratorier, og som gør sig gældende, når de to fagligheder mødes. Materiel intelligens, begribelighed, æstetisk bevidsthed, forestillingsevne, selvtillid. Og ja, det kræver en længere udredning. Men det er noget af det, som det har ført med sig, det her fede projekt. Så med disse ord, så tror jeg, at jeg vil sige tak.